for de ældre sagde til dem. På vejen. Der er afdeling. Godt Sabona. Godt Thomas. 4. Har Horsens spillet mod de blå og hvide? Ja. Nej, det er dem, vi skal spille mod. Lad være med at skubbe. Så man tager penge hele tiden, Blake. Hvor du udlægger det, så lad være. Nu kæft. Jeg bare sådan nu. Fjern den hånd fra min tissemand. Skal jeg holde den lidt, Niklas? Eller er det kun der har fået tilbage? Vil du gerne? Nej. Det gjorde vi ikke engang, jeg skulle lyve bare. Lars, spørg lige, hvad hedder det? Nej, vil du spørge Lars? Jeg gider ikke. Spørg nu, Hans. Jeg gider ikke. Hans. Fuck dig med det. Jeg gjorde det. Det var godt. Bare lige med. Og dog din kæft, sort nærhul. Ja, må man ikke sige. Det må man faktisk ikke. Det er fucking racist. Black niggerhals. Godt, Thomas! Nå! Shit. Godt, Sabona! LOL! Ej, Philip. Jeg bare lad være, gå væk fra mig. Gå væk. Jeg bare lad være. Jeg kan lade være. Lad være. Godt nok, det er stille. Så den er ikke så det var der sådan en Det var højst, han godt nok kunne. Og det kan fint gå. Camille, du kan huske det. Ingen var der står Philip på. Fuck, det var mærkeligt. På det tidspunkt har jeg bare sagt, nå. Jeg gjorde bare så med det samme. Og så den der fuck. Skal jeg stoppe den i timeout? Giv mig den fucking kælling. Ja, bare gør.